Lille Lasse vågnede med et sæt. Han kiggede rundt, men kunne intet se. Han hørte kun støjen fra en motor. Og nu kunne han forstå, at han lå i bagagerummet i en bil. Han havde strips på hans håndled og fødder. Og en stor glød i munden, som gjorde, at hans skrig var nytteløse. Og at hans mund blev meget, meget tør. Efter at have kørt et par timer, stoppede bilen pludselig. Og han kunne svært høre nogen tale udenfor. Og det grinede os lidt. Hvad er det her for noget? Hvordan er jeg kommet ind i bagagerummet? Hvorfor? Hvorfor? Hans hjerte hamrede i brystet, og angsten sved løb ned af ryggen på ham, da han hørte de åbne døren. De greb fat i hans arm og gik væk fra bilen med ham. Han kunne fornemme, at de nok var i en skov, for der duftede af græs og blade, og han kunne køre de små kviste knække under deres tunge fodtrin. En stor hånd løftede båndet fra hans øjne, og tårerne fik frit løb. Han kunne nu se en bunke jord, som de havde gravet op, og tænkte ved sig selv, at det hele slut nu. Han skælvede over hele kroppen, og mærkede pludselig et hårdt slag i baghovedet. Og alt blev sort. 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 Og alt blev sort.